Introduktion. Anis Petersen. En pottemager kender den sødme tunge gru ved dag på dag at fylde lærværser på en hylde. For nået til dens ende, vemodigt at erkende, at de, der blev ham kærest, var de, som gik i tu. Det er en mors erfaring, det er en digters kår, at skabe drøm til live i leret på en skive. For sukkene at finde, når nattens tid er inde, at drømmene var skønnest om det, der gik i skov.